nordlige grænse mellem Frankrig og Spanien, på vej ind i Spanien. Og så er der jo kun at finde surfstrand. Og til at hjælpe mig med det, så har jeg den ultimative guidebog til surf- og skate-steder i Spanien og Portugal. Og den indeholder sådan set alt, hvad man har brug for at vide. Der er markeringer til stjerner fra stranden, og fortæller lidt om, der er mulighed for at parkere, bade, toilet, og også om man kan smide autocamperen og overnat. Så nu er det bare at komme ud, finde første strand.